have grød og karbonader. Hvor er det vand? Ja, vist. Fordi jeg får en helt et salum. Jeg ved, hvor hun skal hen i den part. Nå, der var engang en anden prins. Han ville også have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Derfor rejste han hele verden rundt for at finde sådan en, og prinsesser var der nok af. Men var det nu rigtige? Det kunne han ikke helt komme efter. Der var altid noget, der ikke var så rigtigt. Once upon a time there was another prince. He also wanted to marry a princess, but she had to be a real princess. Therefore he traveled all around the world to find one. There were lots of them, but were they real? Så rejste han der hjem igen. Og en aften i et forfærdeligt held banker det på byens port, og den gamle konge gik hen for at lukke op. Det var en prinsesse, der stod udenfor. Prinsessen på ærten, The Princess and the Pea, die Prinzessin auf der Erbse. Jeg sover så skrækkeligt. Ja, jeg har næsten ikke åbnet mine øjne til hele natten. Jeg må have ligget på nogle hår, for jeg er ganske gul og blå over hele min krop. Og det er så skrækkeligt. Ja, for jeg er en rigtig prinsesse. Og den skal på kunsthammer, og så skal jeg ligge til prinsen. Ja, men det er jo digtet konen med æggene. The poem, The Woman with the Egg. Die Frau mit den Eiern, der, auf dem Kopf. Og så bladrer vi lidt i den gamle eventyrbog, hvor der er nok at tage af 156 eventyr. Mr. Anderson wrote 156 fairy tales. This one, for instance, The Third Tree. Det er Tannenbaum, Strandtræet. Se, nu tror træet, at det springer igen. Det er lyskant frem fra en mørk krop i loftet. Det skal blusse under bryggekæden. Træet står jeg forbi, og det er færdig historie. Og lille Claus og store Claus. Så den der, det Claus, der er Klein og der er Claus og snedronningen med